Thank you.
Hej alle sammen. Tak fordi I vil komme og lytte på mig. Jeg hedder Oliver Engqvist, og I kender mig måske fra internet, eller jeg laver clinics for jer, blandt andet med 96 og nogle af de her guitarer. Vi skal snakke om senere. Jeg har den der med også, og vi skal selvfølgelig snakke om alt udstyret. Måske kender I mig fra den seneste tur, hvor jeg afløste for min kabane. Fik lov til at spille med sin funk. Det var ret fedt. Får man ikke lov til så meget af. Specielt ikke på min alder. Så spørger andre på min alder, så ved de ikke, hvad funk det er. Men, ja, sådan er det. Men fedt, og tak, og velkommen. Og jeg skal huske at sige, at... fordi jeg glemmer det. Inden I går frem, og så har I lov til at tage sådan et sæt dermed. Og den kommer vi også til at snakke om lige om lidt. Altså et sæt, det er jeres gang. Og så trækker vi lod, eller det er der faktisk allerede blevet, men det får I vide senere. Så har jeg et par præmier med til jer, med blandt andet med plektor, sådan lidt sjovt. Så, men, hvem er jeg, kort? Jamen, jeg er frem, som de siger, der er så ung. Men det synes jeg nu ikke, jeg er mere. Som måske er lidt opkommet, kan man sige. Og er kommet lidt ind på nogle steder. Det er jo ikke det letteste lige at komme. Det kræver lidt mere arbejde. Og selvfølgelig lidt øvelse. Og meget. blandt andet i den næsten, vi har været i Beijing, vi har været i LA, vi har været Tyskland, Frankrig, Schweiz, you name it. Det har været rigtig fedt. Det er rigtig fedt at være turnerende musiker. Det er også hårdt. Specielt når man har familie. De ting, de går ikke noget. Det er det, jeg vil til at sige. Ikke at vi udgør nu. Ikke at vi skal til at tage den, men det er sådan lidt. Jeg spiller også noget, der hedder Kregers, som er et upcoming pop act. Det er nok mest ude i Asien, og der har vi lidt, hvad hedder det, Michael Ernst Rock igen. Og det er så hemmeligt derude, men det er så sent for et års tid siden, eller halvandet års tid siden. Får vi lige pludselig nogle oplysninger udefra Asien, at vi faktisk har streamet flere millioner streams i Sydkorea. Så der skal vi også på en tur, eller har været på en tur. Ja. Og ellers så rejser jeg jo så rundt for jamen, Rejsex, og laver de her gear-demos for Helix, men også PowerCaps, relay-systemer. Og jeg tænker egentlig, at vi skal snakke lidt om de her ting senere. Men ellers så er jeg også på messen hele weekenden, hvor I kan komme og spørge og hænge ud. Tag en snak, hvis I har lyst. Så er jeg sgu til at sige det, fordi det her får vidt, kan man sige. Så, ja. Men som sagt, jeg spiller på en Yamaha Rapstar. Den her custom lavet, må man nok sige. Jeg er simpelthen så heldig, at jeg har fået. Ja, det ved jeg ikke om, man kan nok ikke helt kalde en signaturen, men mit navn er kommet på. Det er meget fedt. Men det er nok mere en custom shop Rapstar, som er blevet strippet og har fået en helt ny finish af noget, der hedder Devinci Guitar Works. Og den er også lidt speciel på nogle andre. Jeg har blogging til min sprog. Jeg har Lundgren. Black Heaven hedder I egentlig en lidt tung. Det kan opfattes til en lidt mere tung ting. Men de kommer rigtig fedt. De har sådan en fed dynamik og kommer på en rigtig, rigtig fed måde. Og det er rigtig fedt, når man skal spille de der rigtig tight ting. Også med lige lyd. Så det er jeg rigtig glad for. Så har jeg fået en 5-wise switching. Og det er lidt specielt. Og jeg kan heller ikke helt særligt huske, hvordan det gik sammen. Men jeg skal nok prøve. Når jeg er hernede, jeg ved ikke, om vi kan kalde den 1 af 5, vi kalder den lige 1. Fordi vi vil så gerne spille så meget solo. Så
1. Det er simpelthen bare fuld humbug, ligesom vi kender den. 5. Det er også fuld humbug. Position 2 hedder det, er, hvad jeg husker, de to inderste i parallel. Hvis I ikke ved, hvad parallel det er, så altså mellempositioner på en strat, typisk standard, vi snakker standard ting, det er parallel ved også. Så, I vil høre, at det er det, vi går. Nu gør jeg det her parallel. Så det giver mig ikke en strat, heller ikke en tele, men det giver mig noget imellem. Noget, som jeg kan bruge til som så er de to yderste i serie L. Det giver, der er ikke så stor forskel på det er ret fedt at have de muligheder med en guitar med to humbuckers. Så det er faktisk den, så har jeg beholdt det her dry switch, som sidder på de her refstar som standard. Det betyder at i stedet for at splitte pick-upperne, så bliver det simpelthen, så tager man noget bund af. Så vil sige, at man beholder den her humbucker-karakter, når man ruller noget bund af, så man får lidt mere single-coil lyd, men stadigvæk med den der fat. Det kunne blive sådan lidt mere fjævsagt. Så ja, vi har det faktisk ikke i det. Kan du prøve at blive lidt selv på noget? Ja, vi kan godt prøve. Det er måske mest nede i bunden, så hvis at det... Det er streng. Jeg bruger Pure Blues lige nu. Jeg kan godt lide Pure Blues, fordi det er ligesom det giver mig sådan en så fed at vride. Det er sådan lidt silkeagtigt. De går også hurtigt til, altså man skal skifte ret tit. Men det er det værd. Ida bruger mig selv på sin bas, og vi har sådan lidt sådan en sjov ting, når vi er stadig ude. Inden vi skal spille, så inden hende og jeg giver på hinanden sådan lidt. Skifter du? Ja, så ja, okay. Det er sådan lidt, ja, for man gider jo ikke skifte, men det er det værd. Man får virkelig noget fra den anden. Hvad er det næste? Så bruger jeg noget relay, trådløst system, som også er lidt sjovt. Den giver mig også noget. Og det er jo sådan lidt, at en trådløs system, det kan ikke give mere, end du bare kan rundt rundt og se mærkelig lyd på scenen. Men det er fordi, der er det her indbygget kæmpetøj. Ja, den skal freeset på med forskellige kabellængder. Så. Ingenting. Ja. Så det er selv bruger 6 meter.
Jamen, Steve Rathorn, han brugte 12 mere kendt for at få hans lyd. Har jeg hørt? Og så ser jeg, så sidder jeg sikkert nogle nørder henne, og så tænker det passer i hvert fald ikke. Jeg beklager, men det er, hvad jeg har hørt. Så, ja. Så går ind i nogle andre pedaler her. Han har sådan en sjov pedal fra Digitech, hedder Freakout, som i mest af alt købte jeg den, fordi jeg troede, den kunne give mig noget, som jeg så ikke kunne. Når jeg rejser, så har jeg typisk en helhedsbørn, kun helheds, og kører direct, altså ikke af. Det fungerer rigtig godt for mig, men nogle gange så mangler jeg noget, som, ligesom, som jeg så får fra min powercaps, som jeg er super glad for at have med, når jeg, den kommer til at snakke mere om. Men den der freaker. Men den er super sjov at lege med, fordi man kan virkelig lave nogle helt vildt syrede ting af. Så man kan bare have sin preset med på sin computer og lukke det ind. Vi spillede faktisk en festival for ikke så lang tid siden i Frankrig, hvor vores instrumenter ikke nåede frem. Det var til fest. Det var blandt andet min Helix. Og udlejning til mig havde Helix, og jeg havde preset med computer. Og jeg fik en ret til at spille på, og vi spillede koncert. Og det gik super godt. Altså. Så det er jo også. Rigtigt, altså i forhold til den, altså man kan ikke ringe til et udlejningsfirma, man siger, jeg skal lige bruge den pedal som alle de her, så kan jeg godt lide den der drive, der kører i den her drive og sådan noget. Så det bliver vi måske ikke så glade for. Så ja. Den tager vi senere. Vi skal også, vi har ikke så meget tid. En af grunden til, at vi også har lavet den her klinik her, fordi at når jeg er ude og laver klinics for den her gear, så er det jo det handler om. Og egentlig var det mest mig, det her det skulle handle om, men alt det jeg snakker om, er sådan set en del af mig. Men der er rigtig mange, der kigger og spørger, men hvad er det, du gør, og hvordan du spiller sammen, og hvordan hænger det der sammen? Og det vil jeg gerne tage kort om.
Det var sådan, at det er nok 15 år siden, 16 år siden, der begyndte jeg egentlig at spille guitar. Eller jeg har måske spillet guitar i et halvt år til et år, sådan noget, så fik jeg en elgitar. Og så sidder man der som en lille dreng, som jeg var dengang. Og prøver på at finde de her videoer, instructional videoer og alt det der. Min Starlix Steve Lukather VHS-bånd, det er bare slidt ned. Det er bare sporløst stykker fuldstændig. Men efter jeg ligesom havde tjekket ham ud, og det I kan måske godt høre lidt, ja, der er lidt der, blev jeg meget interesseret i det her med teknik, og så fandt jeg over Frank Abad. Og det er jo en helt anden teknik, end hvad som Steve Lukather han bruger, og så videre. Så jeg fandt over den her Monster Legs and Speed Picking video fra 80'erne. Og vi snakker om 80'erne, altså læderbukserne, der tog helt op, så man kan se mellemrummet, alt sådan noget der. Det er virkelig, det er hardcore. Men hvor han demonstrerede det her med pick-teknik. Og han bruger jo det, der hedder speed picking, og det er jo egentlig det, der hedder economy picking. Så jeg tog det her til mig, og det var ligesom, jamen, det handler jo om, at du spiller ulige og lige toner, fordi man vil gerne have en plektret mod den næste streng, du skal til. Så jeg lærte det her, og troede ligesom, det var sådan, at jeg spiller guitar, jeg var jo ung, så det ligesom. Så på den måde, så er jeg ligesom bare opstået med det. Og jeg kan hurtigt vise jer lidt af sådan virkelig basic af, hvordan det ligesom, altså skal man én vej på guitar, så spiller man ned, op, ned, ned. Og det lyder måske ikke så meget anderledes end alternate picking, men med de sidste slag her, der vil jeg have spillet opslag, hvis det var alternate picking. Det er jo ned, op, ned, op, ned, op, ned, op, lige sådan. Men economy picking, det er ligesom ned, op, ned, ned, op, ned, ned, op, ned, op. Og så er det sådan, hvad gør du så nu? Nu skal du til at vente om. Jamen, så spiller jeg et lige antal toner. Det vil sige, på den nederste streng, hvis vi skal vende på den, så spiller jeg to med et nedstroke, og så op, og så kan jeg komme op på næste streng. Så min vending siger egentlig, og så er jeg klar til at køre videre til næste streng. Så det har ligesom givet mig nogle ting med på vejen, specielt når jeg improviserer. Som i stedet for hele tiden at spille, vi kan jo godt lide pentatonskaler. Sjovt nok. I stedet for hele tiden at spille det her, den der vej der, så spiller jeg sådan set meget mere i kvarter. Så det vil sige, i stedet for, så han synes, at det var godt, fordi jeg skal tale godt om det.
Og så har jeg sådan senere helt lagt mærke til, at jeg bruger de her... Ja, nu snakker jeg mere om sådan personlighed af guitar. Altså hvordan man kommer til at lyde mere af sig selv. Fordi vi alle sammen kan spille en pentatonskala. Vi alle sammen kan spille... improvising og sådan noget, så er det ligesom, hvis jeg skulle spille et læg, det er simpelt. Den måde jeg så vil, Ja, det er jo musik sammen. Man kan egentlig sige, at det er en gruppe af, altså
Gregers er en artist, men vi sidder nogle folk bag. Og så er jeg, hvad hedder det, blandt andet med, og både om produktionen og sådan noget. Jeg selvfølgelig guitar og sådan noget. Så helt klart, at jeg prøver at tjekke det ud. Så vi regner med at komme ud en tur. Måske ikke i Danmark, jeg ved det ikke, men næste år. Så ja. Måske at jeg skulle spille lidt mere før. Velsen. Hvor meget tid har du? Hvad har jeg? Hvor meget tid har jeg? Kvart år. Kvart år? Ja. Det skal jeg helt klart til at spille. Ja, det kan jeg. Og hvis du også slår, slår hos glodtræk. Jeg spiller nu, og så har jeg så 2 minutter til. Ja. Jamen som sagt, det er jo trukket godt. Hvis du ser, om det fungerer. Ja, det er jo lige det. Ja. Thank you.
Og kom endelig rundt og se nogle af de her kendis koncerter. Og hvis I har nogle spørgsmål, så har vi jo det kære internet. Det er jo så nemt at komme i kontakt med hende i dag, så det er jo selvfølgelig. Velkommen til. Jeg har en hjemmeside, Instagram, alt det der. Gå ind i sin sommer, hvis I har lyst til at følge. Okay, nu kommer det lidt sjovt. Fordi det er sådan, at jeg har sat et musikkort op under en to stole. Jeg kan allerede se nu, der er ikke nogen tid at blive stole. Så det er det. Det må være dem, der sidder tættest på. På den række. Kan vi ikke sige det? Så siger vi, at der er ikke nogen, der bliver sure. Jo. Men vi tager ind for rækkerne her. Det er til. Så du, den stol, der sidder lige der skulle gerne være musikkort under. Så du har simpelthen vundet. Tak for det. Der er en side der. Fjernstol. Ja. I får simpelthen sådan en pakke her, og hvis I andre lige kort, hvis I har været lige kort, kan jeg godt se. Ja, det er klart. Der er nogle klistermærker, der er sådan noget til jeres kabler. Ej, det var jo sjovt. Der er nogle strenge, så I får to slags strenge i dag. Og sådan en pakke her, den har egentlig ret høj værdi, fordi sådan et slags her, det koster næsten 80 kroner. Så, jeg tror, der er 6 stykker i alle de forskellige ting, okay. Så man får dem af, hvis man vil det. Så, det er jeg. Okay.